Jeg forsker i teoretisk kvantefysik. Mere specifikt så har jeg kigget på, hvordan partikler de opfører sig i en dimension. Fra kvantemekanik der ved vi, at alt i universet fra lys til elektroner og atomer, de kan både opføre sig som en partikel og en bølge på samme tid. Og det giver anledning til, at partiklerne de er meget svære at manipulere med, og det giver også anledning til meget eksotiske fænomener, såsom Bose-Einstein-kondensat, som man har realiseret i eksperimenter de sidste 20 år. Mere eksotisk bliver det faktisk, når man tvinger partiklerne til kun at bevæge sig i en dimension. Fordi i en dimension, der er partiklerne, de kan kun bytte plads med hinanden ved at gå igennem hinanden. Og den her interaktion, det kan man manipulere i de moderne eksperimenter, men de har alle sammen været nogle resultater, som man bare har observeret, men der har ikke rigtig været nogen teori bag. Og det er her, min forskning kommer ind i billedet. Den største motivation for mig i det her felt, det har været at få at vide, at vi er de første, der kigger på det, sådan nogle problemer. Og prøver at komme med nogle modeller, nogle teorier, som ingen andre har kunne realisere før, og forudsige eksperimentelle resultater. Så det med at komme med en teori, og så få det testet, og få nøjagtigt samme resultat, måske bedre end eksperimenterne, det er kæmpe motivation for mig. Det er generelt vigtigt at forske i det her emne, fordi anvendelsesmulighederne de er eksponentielt store. Det er kun fantasien, der kan sætte grænser for, hvad man kan bruge det her kvantesystemer til. Allerede kvantecomputer og kvanteinformation det er en af de største felter, som er dominerende i kvantefysik, men også hvordan materialerne er opbygget, og hvordan vi kan bygge vores egne materialer fra et atom ad gangen, det er også meget interessant. Jamen, nu har mine teorier lagt sådan et fundament til det her endimensionelle systemer. Så mit håb det er at forhåbentlig inspirere andre forskere til at også se på, hvordan materialer i en dimension de opfører sig og bygge deres egne materialer en atom ad gangen.